Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så er det den 18. Ja, 18. december, og min dame så har følt mig lidt inspireret. Fordi jeg har set rigtig mange videoer på YouTube siden 2009 eller sådan noget, måske før. Der har jeg set mange videoer, og mange af de videoer, de er meget inspirationelle. Eller, inspirerende hedder det. De er meget inspirerende, og jeg har også haft lyst til at gøre noget inspirerende, og det har jeg også gjort. Men problemet var, at de aldrig blev ligesom til noget overhovedet. Altså, jeg havde lavet mange videoer med det, og til sidst så endte det bare med, at det ikke skete noget med det. Så det jeg gerne vil lave, det er en lidt mere inspirerende video, som danskerne kan ligesom inspirere sig til. Så derfor så vil jeg komme tilbage med det senere. Altså, jeg havde regnet med at gøre noget specielt, som jeg håber, jeg kan lave inden for min livstid, som bliver inspirerende for YouTube-seere, eller bare generelt danskere også, som kan se det. Så ja. Så lad mig komme til et andet emne, fordi vores status for rapporten, det er, at vi har gået igennem rædelserne, og vi er næsten færdige med rædelserne. Vi mangler meget lidt. Så efter det, så er vi faktisk færdige, og så kan vi aflevere den. Faktisk, så skal vi aflevere den på torsdag, men vi kan aflevere den allerede i morgen, så det er mega fedt. Så jeg ved ikke om, hvad der kommer til at ske, men jeg håber virkelig, at det kommer til at blive til noget. Så, ja, hvad du skulle sige? Nå ja, så ja, der er ikke andet mere faktisk at sige, at om cirka i morgen, eller faktisk om 2 dage, så er vi færdige med, hvad hedder, universitet, eller ikke færdige med universitet, vi er færdige med semesteret her, det tredje semester på universitetet i Aalborg, så bliver jeg færdig med den, og så forhåbentlig skal vi, hvad hedder, så forhåbentlig kan jeg også bestå de forskellige fag, dem skal jeg også nok lige dokumentere på et tidspunkt, så, ja, tak fordi I så med, og vi ses til næste gang.